Jeg hedder Anders, og jeg er fodboldtræner på Vejlefjordskolen. Jeg har igennem mange år selv spillet fodbold, og interesserer mig rigtig meget for fodbold. Det, der er fedt ved at komme på fodboldbanen, det er jo det her fællesskab, vi oplever fra kampen går i gang til kampen den er slut. Det, som inspirerer mig som fodboldtræner hernede, det er helt klart det her med, at man kan se, at den enkelte fodboldspiller udvikler sig og bliver bedre på fodboldbanen. Men også, at man kan se, at de rent faktisk, det her fællesskab, vi kæmper så meget for, bliver godt. At man kan se, at det også udvikler sig i den positive retning. Så på den måde, så er der rigtig mange elementer i det her, hvor vi prøver at tage udgangspunkt i den enkelte fodboldspiller og gøre den enkelte fodboldspiller bedre. Og så til sidst samler vi holdet på en eller anden måde, så alle bliver gode sammen. Det er ikke nødvendigt at være en super god fodboldspiller, fordi der vil være plads til alle på fodboldlinjen hernede. Og det er klart, der vil være stor niveauforskel, men vi vil gøre alt i vores magt for at sørge for, at alle bliver en del af det her fællesskab. Når vi har vores goal station band derude, så kommer vi til at øve rigtig mange ting i det samme element. Og det vil helt klart være noget omkring præcision, omkring det her med, hvor hurtigt man kan aflevere en bold, og hvor god man er til at modtage bolden fra banden igen. I vores goal station udstyr har vi en app og en iPad, som er tilkoblet det her bandesystem, vi har hernede. Og på den måde kan du følge din egen udvikling igennem hele året, og den gemmer dine resultater. Det betyder alt for mig at få en god relation til mine fodboldspillere hernede, fordi er der ikke kemi mellem mig og mine spillere, så vil træningen aldrig blive optimal. Og det vil også være svært at komme til kamp, og måske ikke helt føle, at man har styr på, hvad der egentlig foregår. Så det er rigtig vigtigt for mig, at vi har de her snakke uden for fodboldbanen omkring almindelig hverdag, lektier, venskaber og alle de her ting, som fylder meget ud over fodbolden. Fordi har man rigtig meget at tænke på ud over sin fodbold, så bliver det bare svært at performe på fodboldbanen.